Hej og velkommen tilbage. Så sidste gang kom jeg i level 6, og det gik jo helt vildt for sig i det der, hvor jeg bare fik level hele tiden. Men ja, jeg håber at det går på samme måde i den her. Men lad os se. Så er det bare på den loader her. Jeg tror faktisk, den er gået i gang allerede. Så det er måske, det er ret ærgerligt hedder det. Og jeg har også fået lidt om på min class, efter jeg fik nogle score points fra sidste kamp. Så ja, den der. Jeg har taget grip og... Wow. Grip og... Extended max på. Så, wow. Hvem skød efter mig? Okay. Får vi ham der. Fik vi ham der. Men, shit. Var ham der var dårlig eller hvad? Han headglitch, jeg fik ham alligevel ikke. Nå. Ja, som sagt. Eller jeg har ikke sagt noget. Men hvad fanden skal jeg tale om? Ja, tak fordi I ser mine videoer. Det betyder rigtig meget for mig at komme i gang med den kanal her. Bare at vise jer, hvordan jeg spiller og hvad jeg spiller. Bare for at underholde jer lidt. Her er den triste hverdag. Ja, hvis jeg kan finde en her. Kom nu. Ej, nej. Er du sindssygt, jeg var heldig, mand. Okay, jeg står med ham. Kommer han sikkert her. Mit aim er da bare det bedste i dag. Okay. Kom nu. Okay, jeg tror han kommer op herovre. Eller hvad? Friendly SATCOM active. Shit, man. Ej, det går ikke godt. Det går ikke godt. Nej, hvor er jeg dårlig nu. Nej. Kom nu ud. For helvede. Åh, på sidste skud. Jeg skulle bare være med fra starten af. Det kunne have været døje. Jeg tror, der kommer ind. I den anden side om barn. Okay, lad mig lige mute dem her. Sådan der. Bare så I ikke skal høre på små børn, der whiner. Så man kan se sådan. Ej, lad nu være. Så jeg steg desværre ikke nogen level i den her episode. Det burde vi meget gerne i næste episode. Så tak fordi I så med. Og vi ses næste gang.